Hej unge læsere, velkommen tilbage. Det er rigtig varmt udenfor. Det kan måske også godt være, man kan se det på mig en lille smule. Så vi sveder alle sammen. Og det har været nogle rigtig varme dage, men altså omvendt har det også været den perfekte undskyldning. Også for mig, bare kunne lægge sig ud i solen og læse en masse bøger. For man kan ikke være inde, man kan ikke se tv. Man kan praktisk talt ikke rigtig lave noget. Man kan bare lægge sig med sine bøger. I forlængelse af det, så håber jeg også, at I har nydt Booktubeathon, der lige er blevet afsluttet i mandags og har kørt en uge, hvor der har været en masse læseudfordringer, og man kunne følge med på YouTube-kanalen Booktubeathon også. Jeg nåede ikke at udføre særlig mange af læseudfordringerne. Jeg både skulle arbejde og flytte og sådan nogle ting, så ja, dårlige undskyldninger er der nok af, men jeg fik altså kun læst meget, meget få bøger. Jeg har været i gang med at læse Maze Runner-serien. Der var en af læseudfordringerne, hvor man skulle læse en serie. Så det var i hvert fald en af de udfordringer, jeg gik i gang med. Og jeg nåede også at læse lidt af en klassiker. Jeg nåede at kigge og læse en del af et juleeventyr. Hvilket måske er rimelig åndssvagt i forhold til, at det er så varmt udenfor. Men jeg elsker et juleeventyr, og jeg kan læse den igen og igen, om det så er jul eller ej. Plus jeg er en julefan, så for mig er det jul året rundt. Det kunne det i hvert fald sagtens være. Der var også en anden grund til, at mit Booktubeathon blev en lille smule kortere end alle andres. Jeg faldt over nogle brugte tegneserier af Don Rosa. Jo, ind i en tegneserieforretning. Don Rosa er en Anders Sand-tegner, en af mine favoritter. Ja, please don't judge, men jeg faldt altså også over en ny Garfield tegneseriehæfte. Og er der noget, jeg godt kan lide, så er det Garfield. Ja, noget af tiden gik altså også med at få læst Garfield, så Men jeg tror, jeg tager mit eget Booktubeathon i løbet af næste måned, hvor jeg får måske lidt mere tid til at læse nogle flere bøger. Og det kan jo være, at der er nogle af jer unge læsere, der har lyst til at deltage, hvis I også kommer lidt sent ind og ikke rigtig har hørt om det her Booktubeathon. Så får vi da bare muligheden for at gøre det selv. Og så synes jeg også lige, at jeg viser jer, at Minus Iris er kommet frisk fra tryk. Altså sådan her nu. Lækker bog. Det er en skøn bog, som jeg er rigtig glad for at se og endelig holde i mine hænder. Og I skal glæde jer til, at I kan få lov at læse den også. Den udkommer den 15. august. Ja, så vil jeg egentlig også godt lige benytte den her lejlighed til lige hurtigt og snakke lidt mere om Rosinantes nye YouTube-kanal, som også kommer til at hedde Unge Læser. Så varmt. Her er formålet så primært, at det skal fungere som sådan en slags læseklub, hvor man kan lægge sine videoer op, sine bookvlogs, sådan nogle som jeg laver nu for eksempel, og så kan man dele sine oplevelser med hinanden og kommentere på bøger, og man kan lave sådan nogle læsemarathons derinde. Lidt i stil med det her Booktube-marathon, der lige har været, bare hvor det så kommer til at fungere i det her forum hos Rosinante, hvor vi ligesom kan få samlet en eller anden diskussion om litteraturen på en sjov måde. Men der kommer i hvert fald mere om det. Jeg håber bare, I er klar. Men bliv ved med at følge med ind på Facebook-siden, hvor jeg gerne skulle blive ved med at poste mere omkring det her projekt, hvilket forhåbentlig skulle komme til at løbe af stablen i begyndelsen af august. Jeg ved ikke mere, men jeg har det sindssygt varmt. Jeg tror allerede nu, at jeg vil give op og så gå tilbage ud i det gode vejr. Men jeg synes lige, at jeg vil have opdateret om vores nye projekter, samt at hurtigt informere jer om, hvordan jeg havde oplevet Booktube-thon, som jeg jo desværre ikke fik fuldt så nøje, men i hvert fald fra sidelinjen, og det var, selvom jeg ikke fik læst en masse bøger selv, så synes jeg, det var helt fantastisk. Og jeg håber også, I har nydt det, hvis I har fulgt med. Og det er i hvert fald et koncept, der er ved at støtte op om. Så næste år, der tror jeg helt sikkert også, at jeg vil prøve at tage ordentlig del i projektet og læse en masse bøger. 7-8 eller hvad hulet det er, man skal læse. Ellers så håber jeg, I nyder sommeren, og vi snakkes snart igen. Ha' det godt. Ciao!